Så er vi skulle ud og køre igen. Velkommen til. I dag der skal vi ud og besøge Rudberg Motorcykel. De har en Z 900, jeg lige synes, vi skal se på. Den har nogle fede ting sat på, og så har de også en voldkampisk. Så lad os lige kigge ind til Rudberg. Så kom vi indenfor. Jeg har lige smidt jakken, fordi der er faktisk aircondition på herinde, så det er rigtig fint. Den står og kører lige nu. Det, jeg vil vise jer, det er den Z 900, der står der herovre. Den er gejlet med alt muligt lækkert. Der er sat udstødning på, der er sat greb på, der er sat nogle forskellige muligheder på i form af fodhviler osv. Og så er der sat noget ekstra lys på, som egentlig er en ret fed ting, men ikke særlig mange tænker over, når de køber sådan en der. Så er der sat sådan en lille grill på, som beskytter udstødningen nede på bunden, så bare sådan en pynteting. Den har man så lavet på den her måde fra Exilen. Men et fedt system og en fed valgmulighed, og kan se en motorcykel, hvordan den ligesom udformer sig. Og så er der selvfølgelig sådan nogle fede spejle på, ligesom min også har, som jeg synes er super fede, og dermed er jeg super glad for. Så det er sådan en fed motorcykel at gå ud og kigge på. Så kan man ligesom se, okay, har I ikke en med udstødning på, og så kan man se den, hvor den sidder på. Og i den her tilfælde kan vi så også få lov til at høre den. Og så ligesom vi snakkede om før, så har jeg lige skruet lidt ned fra mikrofonen, fordi nu skal vi lige prøve at høre den. Vi snakker nemlig om det her med, at når der kommer de her nye støjkrav, som allerede er kommet, og der er flere folk, der vil efterleve dem. Som der nok er nogen af jer, der sidder og tænker, skal jeg købe en med sådan en potte på, eller et fuldt system, og der er nok færre og færre, som vil købe et fuldt system. Men hvad for en potte skal man så købe, hvor der rent faktisk ændres på, at der kommer en anden lyd, end at der bare bliver en lille bitte ændring i volumen. Det er volumen, vi vil undgå skal stige, men vi vil gerne have, at det lyder af noget samtidig. Så det er sådan lidt svært at mødes på midten. Så derfor synes jeg, det er relevant, at man så ser sådan en her, som de har spækket ud med sådan en fed udstødning, at man så lige prøver at se, okay, den lyder sådan og sådan, sådan. Og jeg har fået lov til at starte dem. Så lad os lige prøve at høre, hvordan sådan en lyder i tomgang. Fed effekt, det der. Den næste cykel, det er sådan en her. Det er en Kawasaki Vulcan. Igen, så er der gjort lidt ved den. Der er sat lidt styrenspejl på. Der er lavet lidt greb om. Man har lavet den med boblen på. Så er der kommet bøjler på fra Puig for at gøre cyklen lidt bredere. Og så er der selvfølgelig udstødningen og mulighed for montering. Så helt blacked out. Super, super fed. Det er jo en startcykel til rigtig mange. Vulcan S i black. 125.000 for den her, som den står her. Det er en lidt anden stil, kan I nok se, ikke? Man sidder lidt anderledes på sådan en her. Med benene fremme og sådan noget. Men det er altså en, det kan altså sagtens være en startercykel. Og den har vi også fået lov til at høre. Den her tror jeg så måske larmer lidt mere end den anden. For den her, den har et andet system på. Ligesom med den anden, så får lov til at starte den i tomgang og lige se. Den her tror jeg altså lyder lidt mere, fordi der er fuldt system på. Så der er ikke meget imellem. Men lad os prøve. Se hvad der sker, når de kommer løbende ud og brokker sig. Vi har fået lov, bare roligt. Den er lækker, den der. Den skal jeg også lige have noget at se på. Men vi skal også lige op og kigge på noget af det udstyr, de har ovenpå. Med hjelmer og jakker og sådan ting. Det går vi lige op og kigge på. Nå. Nu er vi i afstyrsuddelingen. Udstyrsafdeling. Tøj og jakke. Prøverum. Jeg har lige spottet en jakke. Det synes jeg, I skal prøve at se. Den er ret fed. Den her satan fra Rivets Jack Quantum 2. Den synes jeg lige, vi skal prøve.
Og med beskyttelse i, og hvad har vi? Sådan en rigtig windbreaker materiale og reflekterende lys på, og hvad har vi? Den er fed. Sådan kunne jeg godt overveje. Også i den her farve faktisk. Selvom at kapsakken er sort og grøn og sådan noget, så det her det er bare sådan, det er sådan en frisk, synlig look. Og så til sådan en kold forårsdag eller et eller andet. Den kunne jeg godt tænke mig. Sponsor mig. Nu er sådan en jakke som den her. Den synes jeg er vildt fed. Og nu er jeg ude og prøve den. Hvis det er sådan, man er interesseret i, hvordan man gør her i coronatiden, så skal I bare ringe til Rydbergs MC og spørge, hvordan man løser det. Men nu man rigtig gerne vil købe noget nyt udstyr, inden sæsonen starter, og nu er der de her coronarestriktioner, man skal passe på med, så ring og spørg, hvad man gør, og hvad løsningen er, og så finder man en løsning på det samme. Så går sådan ned i afdelingen her nede ved hjelmene. Så er der sådan en ikke en ny model, men et nyt look, synes jeg. Sådan en F70 her fra HRC. En rigtig solid starterhjelm med visiret lavet med, de har sat det på med blåt eller almindelig spejlrefleks. Så ved jeg ikke, om det er en rigtig terminologi til et visir. Der er refleks i, så der er sådan en spejlfunktion i. Og der er solbrille i. Den er flabet, ikke? Så skal I lige se her. Det ved jeg ikke, om man kan høre, hvis jeg nu tager op til mikrofonen. Den er ro. Den koster så lidt mere, for det er sådan lidt en anden layout. Der står så 3200 den her. Men det er også en fed hjelm. Hvis man sådan skal sammenligne, hvad det er, hvis jeg står og snakker med en hjelm til 3000 og en hjelm til 3200, så kan det sammes med, var det 327'eren, han sagde. Det må vi lige rette mig, hvis jeg tager fejl her. Fra Noland, eller N87. Den, som står hernede, eller her. Og ellers er der selvfølgelig sådan en lækker hjelm, som GTR'en fra Shoei. Fedt, man. I ved, hvad jeg mener. Men det er altså fedt, det her med visiret, der sådan er spejl på. Det kan man jo købe så mange andre steder, men det er bare fedt, at producenten laver det, så det ser sådan ud nu. Sådan et besøg her er der ikke mange af os, der kan få lov til at lave længere. Og det er fordi, at vi har corona. Men ikke desto mindre, så hvis I sørger for at komme ud og køre, når vi snart kan, så indtil da, så ring til os forhandler og spørg, hvad der kan lade sig gøre. Man kan komme ud og kigge på tingene. Det kan man jo ikke endnu. Så vi er nødt til at vente på, at det ændrer sig. Indtil da må vi leve lidt anderledes omkring det. Så ring og spørg. Nu har jeg kigget lidt og set lidt spændende motorcykler, og vi får lov til at høre de der to, som jo er til salg. Og priserne og salgsannoncerne til dem smider jeg nedenunder, så I kan se og gå ind og kigge på dem, når de billeder Rydberg selv har taget. Jeg vil smutte hjem nu, og så vil jeg sige tak for i dag. Hvis I kan lide de her videoer, hvor jeg tager ud og hjælper med at skabe interesse omkring, hvad der foregår og alt det her ballade, så skriv det endelig i en kommentar, så lige giv videoen lang, så vil jeg sætte pris på det. Så kommer jeg ud til nogle andre forhandlere også, så længe vi kan. Ikke? Så tak for den her gang. Vi ses meget snart. Nu er der snart plusgrader, vi kan køre i, så nu skal salten bare skride. Ses. Ja, det er godt. Vi ses. Tak for i dag. Nå, det var sgu rart lige at komme ud lige og vise lidt frem. Det er sådan lidt spændende. De sagde, at det var varslet 10 grader snart. Så skal vi bare med alt det salt og sådan noget pis. Nå, nu skal jeg dele med hammer, en booster og en burger på Burger King, og så skal jeg hjem og slappe af. Og så får I noget video snart. Kan jeg det rigtig godt? Vi ses, hammer. Den står lige der og venter på mig. Åh, så. For helvede, mand. Ej. Nej, det er godt. Med min burger. Og min booster. Nå, ej. Jeg glæder mig bare til at komme ud og køre motorcykel. Der er nogle andre jer, der glæder sig til at komme ud og køre motorcykel. Det var næsten ikke meget anderledes. Nå. Nu vil jeg sende dem sig på. For helvede. Se en af de andre videoer her eller et eller andet. Den er sikkert her på skærmen, men også bare klik på den. Vi ser. Jeg hedder Jepay. Tryk like, hvis I kan lide det. Husk at følge mig på Instagram og Facebook, hvor jeg også hedder Jepay.
Det er lidt mere at køre galt.